ses vores Linfree Eye Patches. De benyttes til at isolere de nederste vipper ved påsætning af eyelash extensions. De er en ultimativ forkælelse til huden omkring øjnene og fungerer som en øjenopfrisker og virker kølende og dæmpende på hævede øjne. Derudover er de en hygiejnisk løsning, da de er til engangsbrug. Pakken indeholder et par patches. De er super tynde og derfor meget behagelige at bruge. De er nemme at fjerne fra beklæbningen. De har en minimal mængde af gelé, og derfor er risikoen for, at de trækker ind i øjet på et minimum. Den mest traditionelle metode er at anvende patchene med den smalle side ind mod næsen, men ved flade og meget små øjne anbefaler vi at bruge den bredere side mod næsen, så passer den lille linje bedre til vandlinjen i øjet. For klienter med dybliggende øjne eller stærkt mærkede kindben bør patchene klippes. Dette vil give en mere præcis pasform til det konvekse overflade.